Hey, jeg ville lige vise det her eksempel, som jeg snakkede om i går med hensyn til, hvordan man kan hacke sådan en hjemmeside her. Så her har vi den hjemmeside, som vi arbejdede lidt på i går, Bikes for Refugees. Og hvis vi lige hopper ind i det JavaScript-kode, som jeg har skrevet, I kan lige se, hvordan det virker. Jeg kan skrive Benjamin her og klikke på Add, og så tilføjer jeg egentlig bare til body. Så hvad end jeg skriver her, bliver ligesom tilføjet hernede. Koden, der kører det, ser sådan her ud. Så først så vælger jeg ligesom den knap, som ligger her. Og det gør jeg med ID-selektoren, fordi den har det her ID Add Article button. Så bagefter så vælger jeg input-feltet, hvor at brugeren skriver noget i. Og det gør jeg med de her to klasser, hvor jeg siger, vælg det element, der har klassen FormControl og klassen addArticle. Og den kan vi lige se her. Den ligger lige her ovenover. Så det er altså det her element, jeg vælger. Når jeg har gjort det, så siger jeg, at når der bliver klikket på den her knap, så skal jeg køre det her kode. Og det kommer nok til at minde ret meget om noget af det, som I har lavet. Det jeg gør, det er, at jeg først vælger det sted, hvor jeg gerne vil have smidt det, som brugeren har skrevet ind henne. Og jeg vælger bare min body, og det gør jeg med tag-selektoren, fordi jeg bare skriver body. Så bruger jeg den her body element, og så insert adjacent HTML. Det vil jeg gerne gøre ligesom before end, som er bare efter bodyen, tror jeg. Og så bagefter så tager jeg inputtet og hiver den tekst, der er skrevet i inputtet ud. Og det gør jeg ved at sige input.value. Så det vil sige, det der bliver skrevet her, det hiver jeg ud via input.value. Super, så det er sådan set det kode, som jeg har skrevet indtil videre. Når der bliver klikket på knappen, så tager jeg altså den tekst her og indsætter efter bodyen, eller før bodyen slutter, er det vel. Ja. Så det kommer altså ind her. Men hvad nu, hvis jeg var lidt sneaky, og i stedet for bare at skrive sådan en helt normal tekst, så kunne jeg måske skrive noget lidt andet tekst. Og det er her selve hacking kommer ind. Og det her, det kalder man cross-site scripting, eller XSS, tror jeg er forkortelsen på det. Men det ser altså sådan her ud. Så hvad er det egentlig, der sker her i den her linje kode? Det første, det er, I kan se, vi putter noget HTML ind, som er et billedtag. Og det billedtag, det har så den her source, som er x. Og hvis I kan huske billedtagget, så er det sådan, man giver en source, som er URL'en til det billede, man gerne vil vise i sit HTML. Så det her skal altså være en rigtig, URL, der viser et billede. Men fordi vi bare skriver x, så er det ikke sådan et rigtigt billede. Derfor så er der en fejl med det her billede. Og i billedtagget, der kan man give den en anden attribut, som er onError. Det vil sige, hvis der nu er en fejl med at loade den her, så kan vi altså køre noget JavaScript her. Okay? Så det er sådan en lidt snedig måde at få kørt noget JavaScript på. Okay? Vi giver den med vilje et billede, der ikke er korrekt formateret. Fordi den ikke er korrekt formateret, så bliver den her onError kaldt, og der kan vi putte noget JavaScript ind. Så, og hvad er det så, vi gør her? Her laver vi egentlig bare en alertbox, hvor der står XSS. Så når vi klikker her på add, så kan I se, nu har vi kørt noget JavaScript igennem et inputfelt. Okay? Og det her, det er meget farligt. Det er faktisk super farligt, og det vil jeg vise jer lige om lidt, hvorfor det er. Men lige så snart man har sådan noget her, så har man et site, der godt kan hackes. Og grunden til, det er farligt, jeg kan prøve at vise 2 eksempler. Den ene, det er den her, hvor vi tager, i stedet for at alert noget, så kan vi jo bare sige, at vi tager vores body, og så siger vi, at display, den sætter vi til none.
Så ligesom vi har arbejdet med før med for eksempel display flex, så kan vi også sætte den til none, sådan at hele bodyen slet ikke bliver vist. Så når vi klikker add, så forsvinder siden faktisk bare. Den er her stadigvæk, men I kan se her på bodyen, der har den altså fået sådan en display none attribut. Der hvor det går hen og bliver rigtig farligt, kan man sige, det er ved, for eksempel så har jeg lagt herinde i HTML'en, der har jeg lagt en div, hvor der bliver gemt lidt noget brugerdata. Så her har jeg ligesom mit navn, og så CPR-nummer, som selvfølgelig ikke er det rigtige. Og det her, det er en måde, som nogle udviklere gemmer data på i frontend. Det er meget farligt, og det skal man ikke gøre, men det sker nogle gange. Okay? Så vi har altså noget data herinde på siden, som godt nok ikke bliver vist. Så hvordan kan jeg få fat i det? Jamen, jeg kan jo køre JavaScript, så jeg kan køre sådan en her. Igen så bruger vi den her image og on error, og det JavaScript vi kører, det er, at vi alerter, at vi selecter den div, hvor det der tekst ligger inde i. Så det vil altså sige den her user account. Så det vil sige den her div med klassen user account. Så det er den, jeg vælger her. Klasse, det er jo punktum. Så jeg vælger altså den div, og så hiver jeg den tekst, der ligger inde i selve diven ud. Okay? Så når jeg klikker add her, så har jeg lige pludselig fat i noget brugerdata. Okay? Og man kan jo nemt forestille sig, at i stedet for, at jeg bare alerter det her, så kunne jeg jo sende det til min egen server og gemme det her data. Det kommer I til at se senere, hvordan man kan det med Fetcher API og sådan noget, men det er sådan ret trivielt at sende noget data ud. Og så begynder det her lige pludselig at blive rigtig farligt, fordi vi på den måde kan hive noget brugerdata ud. Så hvordan kan vi fikse det her? Det kan vi ved, at vi i stedet for inde i vores JavaScript, at vi siger insert adjacent HTML. Okay, så siger vi her tekst. Okay, hvis vi bare bruger teksten, så kan I se, at når jeg klikker på knappen her, så det der kommer ind her, det er bare tekst. Det bliver formateret som tekst. Det vil sige, det bliver ikke kørt som HTML, men det bliver kørt som tekst. Okay? Og det er derfor, man siger inden for sikkerhed, at når vi har sådan noget her, hvor der kommer noget brugerdata fra et eller andet sted, så skal vi altid være lidt mistænkelige om, hvordan det brugerdata ser ud. Hvis vi kører det tilbage til HTML, og vi har det her, hvor vi har vores problem, så kan man jo godt forestille sig, at hvad nu hvis det her var en to-do-app, som jeg for eksempel delte med min kæreste. Så når jeg skriver en to-do-list ting ind, så bliver den også delt med andre. Måske min kæreste, måske nogle venner, et eller andet. Og der, hvis jeg lige pludselig kan få lov at smide sådan en ting her ind på deres side, på deres to-do-app, så kan jeg begynde at hive fat i deres brugerdata, jeg kan logge dem ud, jeg kan lave alt muligt lort derinde. Så det var lidt omkring det, der hedder cross-site scripting hacking med JavaScript. Yes, jeg håber, I synes, det var interessant.